Grunden til, at min mor og far de mødte hinanden, det var på grund af, at det er på grund af mad. Det kan jeg sige ret klart. Den ene, min mor kommer fra Norge, og hun havde fået at vide, at man havde appelsiner i Danmark. Det synes hun var en fuldstændig forrygende tanke, at kunne få en appelsin. De havde dårlig salt til det æg. Kartofler var noget, min onkel havde taget fra tyskerne og var blevet interneret i en arbejdslejr og vejede 38 kilo, da han kom til Oslo. Så min mor havde en stort brændende ønske om at se noget andet end det der fattige Norge, hun kendte. Og så tager hun afsted for at vide af min mormor, at hun skal fandeme ikke komme tilbage, hvis det er, hun kommer i ulykke. Og tager til Glostrup af alle steder i den her verden. Og grunden til, at det blev Glostrup, det er fordi, at hun havde set nogle meget høje, flotte mænd spille fodbold. Glostrup og Lillestrøm, som hun kommer fra i Norge. De var venskabsbyer der i slutningen af 40'erne. Og der havde hun set de der flotte fyre og tænkt, at der var et eller andet der, hun godt lige ville undersøge. Min far var ikke med, han spillede ikke fodbold. Jeg tror ikke, han var ansat på Poul Bærsø på det tidspunkt. Min far bliver af grunde, som jeg ikke rigtig forstår den dag i dag, men de kommer op og skændes med de folk, han har. Han er hjælper på en gård, eller karl på en gård, ude ved Salling et sted, oppe ved Skive. Og så bliver de uvenner, og så tager han sig til Glostrup, fordi det er, han er ved at sige, et landbobladet, de søger en forgang, og så starter han der. Og lige snart han kommer ind på gården, og lige snart han får mad første gang, så tænker han, her bliver det ikke længe. Altså det her, det var ikke vilkår, han gad at finde sig i ret længe. Og derfor så er det så, at han måneden efter tager ud på Poul Bærsø, hvor min mor er begyndt ligesom at flugte vejen ind imod de der drenge der, som så godt ud af de her fodboldgutter der. Senere bliver de så kærester af grunde, som jeg heller ikke helt ved, hvad der var, der foregik der. Men min mor fortæller i hvert fald på et tidspunkt, at hun blev inviteret i biografen af min far, og hun var ikke vant til, at man skulle sjoske bagefter, som hun gjorde. Hun forklarer klart, at han går bare afsted, og hun går det, og kan ikke rigtig følge med. Så får de min storesøster, hun er født i 53, og da hun så får at vide, at hun er gravid med mig, så det første hun gør, det er, at hun kaster sig ud fra kommoder og spiser grøn sæbe for at slippe af med mig. Hun vil simpelthen ikke have det her barn. Og hun sagde, at hun er død nu. At grunden til det her, det er, fordi at min storesøster var ved at slå hende ihjel med 26 timers i pressevæg. Og det er altså rigtig hæftigt at sidde og ligge i en smerte, som de fleste mænd overhovedet ikke kan udholde. Bare tanken om i 10 minutter eller 5. Men ligge der i 26 timer i det smerte, det kan jeg lidt godt sætte mig ind i, men jeg tror måske også, det er fordi, at det var begyndt at knæse lidt med min mor og far, det ved jeg ikke. Men jeg kommer ud i løbet af 50 minutter. Hun mærker mig som en V på Østbroen, og så tager hun ud op på Glostrup fødeklinik. Og måske er det det der grønne sæbe, det ved jeg ikke, om det var smut, så det var derude. Og det er sådan historien om mit liv, tror jeg, et eller andet sted, at jeg bliver sådan kastet ud i det. Jeg ser, hvad der sker, og så tager vi det derfra. Det er også sådan, jeg kaster mig ud i historiefortællingen, at jeg på Borups Højskole oplevede, at morgensamlingerne var kedelige. Jeg har en tradition for noget teater. Jeg har arbejdet med Brecht og været i Italien og lavet noget commedia dell'arte. Det er den slags teater, jeg synes var interessant. Det tredje teater, eller det episke teater. Og der er fortællingen jo en grundstamme, altså at man fortæller lige så meget, som man gestalter på en scene. Og da jeg så skulle holde morgensamlinger, så tænkte jeg, at det kunne være interessant at begynde at fortælle en historie. Jeg ved ikke engang, om det opstod lidt af en tilfældighed. Lidt ligesom at dumpe ned der med grønt sæbe, smutte over det hele på 50 minutter. Bum! Nå, så lad os da prøve. Og det blev så historien om, hvordan vender vi tilbage til min barndom, hvor vi får tv, Danmarks Radio, sender jo sådan nogle udsendelser en gang imellem. Det var ikke hver dag, at de sendte hele tiden i hvert fald. Jeg husker det som, at man ser sådan et sort billede, eller der er sådan en sort skærm, og så kommer billedet af Danmarks Radio. Det er sådan en skærm, som er den samme hver aften. Og så siger han så god aften. I aften sender vi fra Det Kongelige Teater, eller sender vi landskamp mod ditten og datten. Vi har fået fjernsyn i 60, ved jeg, fordi min mor og far, det er min far, der ofte fortalte, hvordan de sad
hele opgangen. Vi var de eneste, der havde tv. Så derfor så kom de ned fra Thomsen og inden fra Larsen inde ved siden af, og Andersen op på anden sal. De kom ned til os, og så satte de sig i stuen. Der var fuldstændig fyldt op med folk den dag, hvor Henry From han reddede et straffespark. Det fjernsyn det er placeret helt inde i hjørnet af stuen. Det er sådan en dagligstue. Vi bor 4 mennesker i den her lejlighed, 2 værelser. Min storesøster og mig sov i køjeseng, lige oppe på den anden side af væggen. Der var sådan en rist, og den her rist, den passede med, at hvis man sad op hos min storesøster på den øverste køjeseng der, så kunne man se ned på fjernsynet, der var nede i stuen, sådan en lille sort-hvid skærm. Og det havde vi jo fundet ud af, min storesøster og mig, vi kunne se fjernsyn, selvom min mor havde sagt til os, at det skulle vi altså ikke gøre i aften, fordi det var jo en hyggelig film eller et eller andet. Og den her aften, der havde min mor virkelig været efter os og sagt, at den er alt, det er forbudt for børn, og den er meget spændende, det er en uhyggelig film og alt muligt. Og min storesøster har vel sagt, at jeg ikke kunne se den, men hun synes, at hun var gammel nok. Men vi blev begge to lagt i seng, og det er klart, at lige snart, når hun lukker døren, min mor, så er jeg jo oppe med min storesøster, men det skulle foregå helt stille, man måtte ikke sige noget. Så jeg får sådan pladsen, sådan en lille hjørne der sidder jeg så og ser fjernsyn. Uhyggelig film, som bare det. Da jeg var dreng, der kunne man se forskel på dem, der var onde, og dem, der var de gode. Og ham her, han er virkelig ond. Han er sådan lille, med udstående øjne. Sådan en typisk skurk der fra starten af 60'erne. Sort-hvid. Og han er så bortført helt inden. Puttet hende ned i kælderen. Fået hende ned i kælderen på en eller anden måde. Tæppet hendes mund til. Og så står han så dernede med en kniv og venter på helten. Og helten, ham kunne man kende på, at han havde sådan noget mørkt, sort, sådan noget bølgende hår, og så havde han sådan rullende hofter, og sådan en enormt behagelig stemme. Det var sådan virkelig. Ham kunne jeg virkelig godt lide. Jeg synes, han var en rigtig god helt. Helten kommer så ind i huset, begynder sådan at søge rundt i det der mørke hus, kalder en enkelt gang. Hallo? Og der er ikke nogen. Altså man kan ikke høre. Og så pludselig så fanger hans øre den der lyd af noget, der har sådan en dyrelyd nede fra kælderen. Det er hende der ligger der og siger, bag ved det der tape der. Og så går han hen til den der kældertrappe, åbner den, og så klipper man sig til ham der står sådan med de der udstående øjne, og så hæver han sådan kniven, og så begynder han at gå ned ad trappen. Man kan høre, hvordan det knirker, nu begynder den der underlægningsmusik også at køre. Sådan. Man er virkelig klar over, at det her det er et farligt sted i filmen. Og han hæver den længere og længere, og man klipper til, at han sådan går ned ad trappen, og det siger knirk. Og en eller anden bliver nødt til at advare helten. Og det blev så mig. Jeg råbte af min lungers kraft der fra resten. Pas på! Og grunden til, at jeg sagde af bagefter, det var fordi, at min storesøster, hun har sådan en albue. Hun smadrer den her albue lige op i skulderen på mig. Jeg vender mig mod hende selvfølgelig og kigger på hende, og så former hun de her lydløse. Hendes læber tager det der. Nå! Og så forstår jeg, hvad det er, jeg har gjort. Jeg hører min mor rejse sig, jeg hører min far sige et eller andet, og så kaster jeg mig ned i køjesengen, og så kommer hun ind ad døren og siger, at nu skal vi altså sove. Nu skal vi virkelig til at sove. Og hun lukker så døren. Og det samme så hører jeg min far, han lukker for spjældet, så der var ikke mere fjernsynskiggeri den aften. Så ligger vi der, min storesøster og mig. Jeg ved ikke rigtig, altså jeg kan jo mærke på min storesøster, hun kan heller ikke falde i søvn. Det er ligesom, vi er oppe i det der gear, det adrenalingear. Og jeg kan høre på hende, at hun ligger og lytter. Og så begynder jeg også at lytte. Og så kan jeg jo høre, at der ikke er sket noget med ham der med den dybe stemme. Og hun har fået kage og tæppen af, og de slås lidt. Og så kommer der nogle politisirener. Og så er der endnu mere slåskamp, og lidt hylen, og lidt vinen, og lidt flere politisirener. Og så er der helt stille. Og så er jeg sådan lidt i tvivl, hvad er det egentlig, de laver? Og så læner min storesøster sådan ud over sengekanten og siger, de kysser dit fjols. Nå, det var det. Okay. Så er filmen ved at være slut. Og man kan høre, at de spiller det afslutningsmusik, og så kan vi lægge os til at sove. Og den historie, den fortalte jeg så til en morgensamling. Og går ned og underviser i Shakespeare, eller hvad det var, jeg underviste i på den tid.
Og så kommer jeg ind til frokost og sidder og spiser min mad. Og så bag ved mig, der er der en af eleverne, der sidder og genfortæller min historie. Og jeg tænker, det er der sgu aldrig nogen, der har gjort, når vi har læst op af H.C. Andersen, eller Benny Andersen, eller hvem det nu er, vi har siddet der, stået med vores kulturelle indslag med en bog i hånden. Men fordi det var en historie, jeg havde med mig, og fordi at det var noget, som de kunne relatere til i forhold til ham, der teaterlæreren, så blev det pludselig en fortælling, som de kunne tage til sig. Det var en helt anden historie, hun fortalte, men det er lige meget. Det spændende, det var, eller det er måske lige præcis det, der er pointen, at hun bliver nødt til at gøre den til sin fortælling, ellers kan hun ikke genfortælle. Så det var sådan et af de steder, hvor jeg i hvert fald startede som fortæller. Jeg så, hvilken kraft det havde. Hold da op, mand. Der kan ske noget ved det her. Der er en, der stiller sig op uden manuskript, uden nogen forberedelse af andet end, at jeg har selvfølgelig et liv, og det vil jeg gerne fortælle om. Senere begyndte jeg så at fortælle forskellige. Jeg fandt jo episoder i mit liv, som jeg sådan broderede på efterhånden. Så er det jo blevet sådan, at jeg dårligt ved, om det var sandt eller ej. Jeg tænkte, jamen hey, sad jeg og så den der film? Ja. Hvis man nu bliver sådan lidt journalistisk, har der nogensinde været en film med en mand, der går ned ad en trappe med en helt, eller er det noget, jeg har lagt på oveni, eller hvor er det? Men jeg ved ikke engang, om det er særlig interessant. Men historien om Kaj har jeg i hvert fald ret klare billeder af, at det er noget, der er sket mig. Og historien om Kaj starter med, at jeg får at vide, at Kaj han kalder på mig, om vi skal op til slagteren. Og jeg siger til Kaj, jeg bliver sgu nok lidt nødt til at spørge min mor først. Og så løber jeg op, jeg er ikke særlig gammel på det her tidspunkt, 4, måske 5, 6 år. Og så spørger jeg min mor, må mig og Kaj tage op? Og Kaj, han var sådan en af de der, han var ikke en af de bedste børn nede i gaden, så det var sådan lidt en chance. Nogle gange så var min mor okay på det, men hun havde travlt, så hun sagde bare, ja, løb du bare op med Kaj og køb ind. Så går jeg med Kaj op til slagteren. Kaj har en lang liste, hvad han skal have af de der slagtervarer. Og da hun er lige ved at pakke den her pakke sådan ind med den der lille fold, hvor bongen kan være, og elastikken, så siger Kaj, så skal vi også lige have for en krone flæskesvær. Og jeg bliver sådan, hey, det er den helt gode dag, det her. Solen skinner, og vi skal have for en krone flæskesvær. Det passer lige, at man kan gå med ned fra Brøndby Østervej, eller op fra Brøndby Østervej, og ned i hullet nede i Magnoliavej, hvor vi boede. Og man skal bare skynde sig. Man skal ikke 1 krone flæskesvær, det var nok til, at 2 drenge skyndte sig alt, hvad de kunne, uden at sige noget. Så kunne man lige nå at få den spist, inden man kom hjem, og de andre skulle have noget også. Så det var testet af, og det tænkte jeg, det er bare det bedste, det her. Så sker der bare det, at da Kaj han kommer udenfor med pakken, med bongen, så tager han bongen og smider den ud. Det er det første. Og der burde min samvittighed eller et eller andet have advaret mig og sagt, hey, stop lige her, der er et eller andet galt. Og det næste, det er, at han pakker den så ud, giver den til mig, og så er han meget omhyggelig med at få den til at se ud som om, at det er slagterdamen, der har pakket den ind. Og så går han med den her pose med slagtervarer, og så har jeg posen med flæskesvær imellem os, og så går han og spiser, og jeg går og spiser. Og jeg glemmer alt om bonger og alt muligt, for flæskesvær det er noget af det bedste, jeg vidste. Og det vil stadigvæk synes, det er fantastisk at tage sådan en gang flæskesvær. Sprødt, salt og en sommerdag, og man bliver tørstig af det, og det er bare med at få noget saftevand ud også. Da vi så kommer op til Kaj, han bor i nummer 46, vi bor i nummer 44, og på anden sal på Kaj. Og der står Kaj med den her pakke og går hen. Der er sådan en gang, og hun kommer ud af køkkenet og går hen imod Kaj og får pakken. Og det første, hun siger, da hun ser pakken, det er selvfølgelig, hvor bong. Og den her pakke har været lukket op. Hvad har du købt noget igen, Kaj? Du ikke måtte, Kaj. Og man kunne høre på en stemme, der har hun sagt 1000 gange. Og hun er træt, og hun er sådan opgivende og ked af det, og hvad skal jeg sige til din far, og hvad skal det blive til med dig, Kaj? Og sådan noget. Kaj, han står så og kigger ned i gulvet og siger ting til hende. Altså, jeg har aldrig nogensinde fået... Jeg har fået tæsk en gang af min far, fordi jeg kom til at knalde Peter Larsen ind på baget, så han blødte.
Og der måtte min far ligesom statuere et eksempel, ikke? Altså, sådan er det. Jeg havde en skovl i hånden. Jeg skulle bare give ham en lille advarsel. Men jeg havde respekt for min far. Stor respekt for min far. Han havde en hånd sådan nummer mindre end en sneskov. Så det der, det stod vi bare ikke og sagde hjemme med os. Altså, Kaj stod og sagde de mest modbydelige ting til sin mor. Og jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal gøre det der. Jeg står bare hen med døren. Og lige pludselig, midt i, at de står og skændes allermest, så står hun sådan med bakken, og så kigger hun sådan på mig. Og så siger hun, Svend Erik, har I købt noget, I ikke måtte, eller hvad? Og så står jeg og kigger på hende. Og så står jeg og kigger på Kaj. Og altså sådan er det i gården. Hvis du slader, er du færdig. Du er ingenting. Der er aldrig nogen, der vil lege med dig. Sådan er det bare. Du er ikke en sladerhej. Det vidste jeg. Men jeg vidste også, som min far han sagde, du skal sige sandheden, knægt. Du skal bare fortælle, hvad der er den rigtige sandhed. Fordi at lyve, min far var meget praktisk mand, det er besværligt. Så skal du huske, du har løjet, og så skal du lægge det ovenpå, og det er besværligt. Drop det. Bare sig sandheden. Så kan du altid bare sige sandheden ovenpå den. Og der står jeg og aner ikke, hvad jeg skal gøre. Indtil jeg opdager, at døren bag ved mig, den ikke er lukket. Og før jeg tænker mig om, så har jeg bare hævet døren op og løbet ned. Jeg har spændet væk fra det der. Jeg vil så lidt have noget med det der at gøre. Jeg løber op, kaster mig ind i sengen, inde i den der køjeseng, som jeg har beskrevet før. Og så sidder jeg der og ryster, og så kommer min mor selvfølgelig ind og spørger, hvad der sker. Jeg sidder bare og snøfter og siger ikke noget, og lad mig være. Lad mig nu bare være, mor. Og så til sidst, mens hun sidder sådan og prøver at få lidt sådan fornuft i mig, så siger hun, se dog på mig, når jeg taler til dig. Kigger jeg på hende, så siger hun, hvorfor lugter du sådan af flæskesvær? Og jeg bryder fuldstændig sammen. Jeg tudbrøler. Og så gør min mor noget, som er sådan lidt, det kan man jo tænke, hvad er det? Hvorfor det? Hun roser mig. Hun siger til mig, at det var fint, at jeg løb fra den der. Og så, det har jeg godt tænkt over mange gange siden. Om det hun mente var, at det var godt, at jeg bare stak af, eller ligesom lod dem om at tage, jeg har vel formodentlig fået tæsk af Kaj, og jeg har vel formodentlig taget nogle ører til også som sladerhang dernede, ikke? Fordi det var jo reelt at sladre, at jeg bare løb min vej. Men jeg synes, min mor hun siger noget andet, som man måske kan tænke over, fanden man har lyst til. Hvis man sidder over for et valg, ikke, og tænker, okay, det her det er noget, det er simpelthen ikke, det er ikke til at holde ud, vel? Og det her, det er lige så galt, eller endnu værre. Og det er de to valg, du har at vælge imellem. Så er der noget galt med situationen. Så kan det være, at du mangler bare lige at forvente dig om, og finde ud af, om der ikke er en dør, der er åben, og kan gøre noget tredje i hvert fald. Og det er sådan, jeg vælger at se det. Det er det, min mor siger til mig der, som lille, ikke? At jeg kan da altid, må der være en tredje vej, må der være et eller andet som positivt, som giver et eller andet, som befordrer noget, når man sidder de der fuldstændig umulige valg. Jeg bliver smidt ud af skolen i 6. klasse. Min storsøster dør, da jeg er 8 år, og det er en kæmpe det er lidt af en opvæltning. Det er jo super traumatisk. Altså, min mor og far kom sgu aldrig over det der. Min mor kom i hvert fald aldrig. Og jeg begynder at lave ballade. Jeg pisser i bukserne, og jeg hører overhovedet ikke efter nogen. Jeg er fuldstændig ligeglad. Alt og alle. Og så, når jeg tænker over det sådan senere, så er det også, det er jo ikke kun de år, der kommer efter, men der har jo ligget alle de år med sygdomme. Og der har jeg vel et eller andet sted tænkt, jeg må sgu klare mig selv. Altså, jeg var 4 år, da hun fik konstateret det, ikke? Kræft i knoglerne. Og jeg har levet med den der sygdom i alle de 4 år. Og har formodentlig bare tænkt, det her, det redder jeg selv. Det skal jeg sgu ikke snakke med mor og far om, fordi de har en datter, der er så dødssyg, at de der små problemer, jeg har, dem klarer jeg alene. Og så pludselig, så vender hele tallerkenen. Så lige meget, hvad jeg gør, så sidder der 2 voksne og kigger på mig. Bare sådan fuldstændig optaget af alt, hvad jeg overhovedet har kørende, ikke? Og, altså, jeg reagerede ved at pisse i bukserne, og det var frygtelig masse ballade. Så da jeg skal gå fra 6. til 7. klasse,
Så så sidder vi inde i biologien dag, og så banker Åndsberg på døren. Og det er virkelig, virkelig skræmmende, så dårligt han kan lave det. Altså, han står og fortæller mig, at jeg ikke kan komme op i 7. klasse i den her skole, fordi jeg bliver nødt til at gå over på den anden. Jeg er simpelthen smidt ud af skolen. Og det står han og fortæller mig ude i gangen. Ude i den her skolegang, fyldt med tøj fra alle mulige mennesker, og der kommer en pige gående fra en parallelklasse, som jeg synes er enormt sød, og jeg begynder at tude, da han siger det. Og hun ser, at jeg står og tuder, og hun kan slet ikke forstå det, og det er helt kikset. Altså, det havde jeg jo formodentlig ikke gjort i dag. Man havde vel taget en elev ind på kontor, eller jeg ved ikke, hvad de tænkte på. Han smider i hvert fald ud, og så går der ellers bare ballade i den. Der har været en 10 år der, hvor jeg laver en frygtelig masse ballade alle mulige steder. På et tidspunkt så lander jeg inde i, sammen med nogle af de gutter, der gerne vil lave om på verden, eller piger også, ikke? Mennesker. Og i forbindelse med det, der har jeg så en lejlighed som en af de få i Nansensgade, og der flytter Jannik sig ind. Jannik han flytter ind, og vi bliver pals. Jens Jakob bor der vist også, tror jeg. Vi er en 3 stykker i hvert fald, og vi læser Ragnarok af Willy Sørensen. Det er stor spas. Det kan jeg anbefale. Så hvis man kan foretage sig andet 3 gutter sammen, sådan nogle unge drenge der, så læs Ragnarok af Willy Sørensen. Den er sjov. Så vi har det hyggeligt. Vi har det sjovt med hinanden. Jens Jakob tager til Hesbjerg, eller hvor han nu ender henne. Så var Jannik vi på sammen et stykke tid, og så en dag så kommer han hjem, og han er så træt. Han er fuldstændig ødelagt af træthed. Så jeg siger til ham, at han skal lægge sig i noget, der hedder holistisk afspænding. Og holistisk afspænding var noget, jeg havde gået til i ret mange år. Altså, min første kæreste var 30, da jeg var 18, og min næste kæreste er 36, da jeg er 19 eller 20 eller sådan noget. Og hun lærte mig så det her holistiske afspænding. Og det foregår på den måde, at man lægger folk ned på ryggen. Så lægger man en pude under benene, ind under knæhaserne, sådan så at ryggen bliver lagt endnu længere ned. Og så lægger man så benene oven på den her pude. Så lægger man armene ud til siden og lægger en pude under hver af hænderne og lægger en lille pude herinde under hovedet. Og så gør man så det som afspænder, hvis man var uddannet. Jeg var ikke uddannet. Jeg gjorde det bare, fordi jeg tænkte, nu skulle jeg være lidt god ved Jannik. Men det, som afspænderen gør, det er, at man mærker lige efter, hvor der er en spænding. Hvis der er en spænding, så standser man. Så gør man ikke mere. Man gør bare opmærksom på til den, der ligger og bliver afspændt. Her har du et eller andet. Jeg rører ikke mere ved det. Det må du selv tage dig af. Og det er en enormt stærk fornemmelse, det der med, at man bliver gjort opmærksom på sine spændinger i kroppen, og kan selv, der ligger sådan noget psykisk, fysisk, som er sådan en vekselvirkning mellem de to poler. At den, der ligger der selv på en eller anden måde, kommer igennem de der, hvis det er nogle billeder, eller hvad det nu er. Og en fantastisk form for afspænding, jeg elsker det også, kan stadig godt lide. Og det bliver han lagt i, Jannik. Og jeg siger, at jeg gik til den, altså jeg har formodentlig trykket godt til alle steder, ikke? Og han er fuldstændig væk. Han ligger bare og er helt afslappet, helt stille. Han sover. Så går jeg ind ved siden af. Jeg bor i Nansensgade nummer 29, stuen til venstre. Der er et værelse ud mod gården, et ud mod gaden, og så det der værelse ud mod gården, det har forbindelse til køkkenet. Og inderst i lejligheden er der så et lokum, hvor det altid drev med fugt. Selvom sommeren var det sådan, så det drev. Jeg havde sådan en fugtig overflade af den der vægge der. Blåmalet lokum, man skulle bakke ind for at komme ud i. Og så sætter jeg mig til at læse. Inde ved siden af, inde der, hvor det der værelse, der vender ud mod gaden. Og så hører jeg pludselig sådan en og jeg tænker, det er så mærkeligt. Det var ikke lige det, jeg havde forestillet mig, at Jannik ville sige, efter han kom ud af sin holistiske afspænding. Så jeg rejser mig og går ind til der, hvor han er ligget til holistisk afspænding. Han er væk. Han er gået ind på toilettet, eller på lokummet.
Og Jannik har så senere fortalt mig, at det han så, da han lå der i sin holistiske afspænding, det var det dybeste sorte mørke. Det var virkelig uigennemtrængeligt sort mørke. Og så pludselig 2 billeder. Det ene det er, at han står på en middelalderborg og ser ud i natten, og han er bange. Der er stukket sådan nogle fakler ind i væggen, og han er simpelthen skræmt. Og det næste, det er sådan ligesom et klip, det er, at han ligger hårdt såret på jorden. Og han løfter sit hoved, og der er en sort ridder, der rider hen til ham, stiger hesten, tager sit sværd, skeden, svinger det sådan hen over hovedet, og skal lige til at kløve hovedet på Jannik. Og det er der, han vågner. Og det er det, jeg hører. Det Jannik så oplever inde på det der lokum, det er, at han sidder inde på lokum og ligesom prøver at komme til sig selv. Og så ser han, at op af gulvet kommer der 2 behandskede hænder. Og han kan genkende handskerne fra den her sorte ridder. Og det er om, at de tager op imod hans knæ. Og Jannik får afværet det der, det er ligesom sådan en angreb, og så vifter man den væk, og så løber han ind til mig. Det jeg ser, det er, at Jannik kommer løbende med bukserne nede om benene og råber, hvad fanden er det, der sker? Han er helt fra den, fuldstændig. Og jeg får sådan, hey Jannik, slap bag og tag de bukser på, og sådan noget, får vi lige sætte bukser på ham og sådan noget. Og jeg får sat ham ned, og så fortæller han mig det her. Og jeg siger så til ham, at det ved alle, at hvis man i en drøm bliver dræbt af en tiger, hvis man bliver spist af en tiger, så er det fordi tigerne vil fortælle noget. Så skal man prøve at sige, før man lægger sig til at sove, det er okay at blive spist af tigeren. Så er der et eller andet inde i tigeren, den forventning, den proces. Eller hvis du er bange for, når du kaster dig ud for en klippe, og du bliver bare ved med at vågne, lige før du lander på vandet, eller hvor det nu er, så er der et eller andet, så vandet vil fortælle dig, eller klippesiden, eller hvad det nu er. Drømmen, du kan styre din drøm, du kan styre din frygt. Mød din frygt. Og han siger bare til mig, du er ikke rigtig klog, mand. Altså, jeg skal sgu ikke derud igen, eller vanvittigt. Så jeg må selv gå derud. Og jeg kommer ud i køkkenet, og det første, jeg mærker, det er den der lyd. Det er som om, der er 100 bier, der er sluppet løs. Og når jeg kommer ind på lokummet, så er det, altså, væggene er holdt op med at være faste. Det er ligesom, de flyder. Det bevæger sig. Og der er en summen derinde, der er helt vildt. Og så ved jeg ikke, hvor jeg får det fra. Men jeg kigger bare ned i lokummet og siger, skrub af. Altså, gider du ikke godt bare at fuck af? Altså, det er helt vildt, du er her. Kan du ikke bare forsvinde? Jeg kan ikke bruge det til noget, og du kan ikke bruge mig til noget. Og ham der har du skræmt. Han kommer ikke herud igen. Og så er det som om, at det sådan, de der summen, det falder sådan ned. Så vender jeg mig om, så kommer det igen. Så går jeg ind og spørger Jannik, hvad fanden skal vi gøre? Så viser det sig, at Jannik har mødt en pige. For 14 dage siden til en fest, om jeg ikke godt vil ringe til hende. Jeg ringer til hende, og det første hun spørger om, det er, hvad har I taget, dreng? Hvad er I på? Og jeg forklarer hende ingenting. Jeg har ikke rørt noget som helst. Der er ikke noget. Det er vi helt clean. Så kom ud med her. Hun får lov af sin far og mor. Hun bor i en kælderlejlighed. At vi kan bare tage derud. Og det gør vi. Vi tager derud. Og det koster kassen, når man er på bistandshjælp og kører fra Nansensgade til Frederiksberg i en taxa. Det er helt vildt. Men vi får installeret Jannik, og han kommer ned i kælderlejligheden. Og jeg ser forældrene, de ser virkelig skræmte ud. Jeg ved ikke, hvad for en historie, hun har bundet dem på. Og så tager jeg hjem. Og jeg har oplevet aldrig noget, der var noget underligt med det der lokum der. Aldrig. Altså, men det står aldrig fejl, at når folk de kommer på besøg hos mig. Jannik kom aldrig ind i den lejlighed senere. Han har aldrig været på besøg mig efter den dag. Så kom folk ud sådan for lidt og lukker mig. Hvad har du gang i? Hvad laver du? Hvad sker der derude? Fortalte jeg historien. Og så, hvis de så blev der noget, ikke? Og vi fik noget te eller noget øl eller sådan noget. Så, når de så skulle, så var det altid, skal vi ikke gå ned på værtshuset og tage en enkelt på et billigere. Og Jannik, han blev sgu gift med en pige der.
fik et barn. Og min slutreplik på historien, den er, at hvis alt det der bare var et scoretræk, så er det bedste, sejeste scoretræk, han nogensinde har set. Karen er 3 år. Jeg har en datter, der hedder Karen. Jeg har en datter, der hedder Karen. Hun er 5 år måske. Da vi er ude og handle i Birkerød, så kommer vi hjem med vores bil, kører ind på sådan en parkeringsplads ved den ene ende af haven, stiger ud. Jeg vil ikke engang komme ud, før hun spørger, hvor er syvstjernen fra? Det kan vi jo ikke se ind i bilen, så vi må ud. Og så ser vi, at der er sådan et gadelys. Lige over vores hoved er der sådan et gadelys. Så vi må ind i mørket for at se på syvstjernen. Og så kan jeg mærke hendes hånd, den tager virkelig fat i min. Altså hun skal virkelig holde fast her, ikke? Og så finder vi syvstjernen. Syvstjernen er det, som grækerne kalder plejaderne. Plejaderne er den græske mytologi 7 søstre. Orion spænder sit bælte hver evig eneste nat for at jage den yngste, som er den smukkeste. Men i den danske folketradition, der er det 6 sønner og en prinsesse. Og det er det, vi står og snakker om, Karen og mig, der inde i mørket der, og peger den der. Det er prinsessen, det bliver vi enige om. Det er den, der lyser klarest. Og så går vi ind. Karen er jo Karen er jo datter af en historiefortæller, så hun har jo præget af den der måde at se verden på. Og jeg har formodentlig ødelagt hende. Det er nu mange år siden det her, og man kan jo gå hjem og spørge hende om alt det der tro på, at der er noget mellem himmel og jord, eller at folketraditionen slet ikke er folketraditionen er ikke folketraditionen er levende. At tro på spøgelser, at tro på ånder, at tro på hekser, at tro på alt det der, er, at hvis man spørger på den måde, tror du på spøgelser, tror du på, at det er en prinsesse? Hvis man spørger på den måde, så er det naturlige og logiske svar selvfølgelig nej. Det er jo målbart, det er stjerner, der er en vis antal kilometer fra vores jord. De vil alle sammen slukke om et vis antal milliarder år, ligesom vores planet slukker om et vis antal milliarder år. Og vi kan få den der viden, som vi alle sammen grundfæstet med, og som vi alle sammen bliver opfostret med, helt fra vi er helt små. Men Karen, hun er jo opfostret med, at der er også en alternativ, der er også en virkelighed, som måske er den prinsesse. Og måske er det en mestertyr. For der var nemlig engang 6 sønner. De hed ikke noget. Så derfor så den ældste, han blev kaldt den ældste. Og den næstældste blev kaldt den næstældste, tredje ældste, tredje yngst, næstyngst. Og den yngste blev kaldt den yngste. Og så voksede de op og blev til mænd, og så sagde faren, nu skal I ud og finde jer et arbejde. I skal simpelthen finde ud af, hvad vi lærer for en håndværk. Og det gjorde de. De gik ud og lærte hver deres håndværk, kom tilbage til faren, sagde den første, at jeg har lært at bygge skibe. Jeg bygger skibe hurtigere og bedre end nogen. Det er godt håndværk, det må man sige. Hvad med dig næste? Jeg har lært at sejle de der skibe. Jeg sejler dem lige meget hvor, altså sejler dem hen over klippeskærer, og jeg sejler dem hen i det rolige farvand, eller storm, eller hvordan det er. Det kan jeg klare. Det er godt håndværk. Hvad har du så lært af tredje ældst? Jeg har lært at lytte. Jeg kan høre alt, hvad der bliver sagt. Når folk taler i telefon, rotterne på loftet, naboerne der skændes, jeg kan høre det hele. Det må være lidt besværligt, tænkte faren, men også et godt håndværk. Det er fint at lære. Hvad har du så lært tredje? Jeg har lært at skyde. Jeg kan skyde med mit gevær, jeg rammer altid lige hjertet. Om det er stort eller småt, hurtigt eller langsomt, jeg rammer det altid lige hjertet. Godt håndværk. Hvad har du så lært næste? Jeg har lært at klatre i bjerge.
højeste bjerge, jeg bestiger dem så let, og kommer ned igen så let som ingenting. Fint. Så vender han sig mod den yngste, siger til ham, yngst, hvad har du så lært? Jeg har lært at stjæle. Jeg har lært at være den bedste tyv på den her jord. Og faren bliver rasende, da han får det at vide. Han smider dem alle seks på porten, lukker døren og skriger, at de skal bare forsvinde og aldrig komme igen. Så er han røverpakke. Han vil ikke have noget med dem at gøre. Så de går op på kongeslottet. Op på kongeslottet er der sorg. Hos Andersen skriver et sted, at der var så meget sorg, så der var sort flor, så sørgeflor, marcipangrisen. Så meget sørg var det også på det her sted her. Fordi prinsessen var blevet bortført. Og hun var ude på havet. De vidste ikke, hvor hun var henne, og de var bare så ulykkelige. Ham, der kunne lytte, han lyttede, og han hørte langt ude på havet, der var der 2 stemmer. En dejlig og en grim. Og ham, der kunne bygge et skib, han havde bygget et skib, før man overhovedet kunne tænke over, hvordan det kunne lade sig gøre. Og så ham, der kunne sejle, han stillede sig op og sagde, når er I på, dreng? Og så var det afsted. Og hvis ikke det havde været sådan et godt skib, hvis ikke han havde været så god til det, så var det gået ned med mand og mus. Selvfølgelig var det det. Men de kom hele vejen, før der ham, der kunne lytte, til det sted, hvor prinsessen var blevet bortført til den havprins. Eller havtrøj. Og det var et sted, hvor der var sådan en glasbjerg, der gik lige op i himlen. Så er det godt, at man kan klatre. Vi havde en, der kunne klatre, han klatrede op, og gik ned, tog ham, der kunne stjæle op på ryggen. Han blev firet ned, og det var hans mindste sag at stjæle en prinsesse fra en trold, uden at han opdagede det, fire hende op, og så gik det ellers bare afsted på det her skib. Ham, der kunne lytte, han sagde, nu vågner han. Ja, nu opdager han, at hun er væk. Nu kommer han. Det havde han så ikke behøvet at sige. For op ad det der glasbjerg, der kommer en fæleste, ledeste, ondeste, vildeste, alt muligt andetste trold, man overhovedet kan forestille sig. Og han brøler, at de skal komme tilbage med hans prinsesse. Og så græder hun. Hun græder og siger, han er helt usårlig. Ja, der er kun lige knap et ål her, hvor han ikke, hvor hvis man rammer ham der, så vil han dø. Men det er der jo ikke nogen, der kan. Se, hvor hurtigt han flyver. Vi havde en, der kunne skyde lige meget, hvad det skulle være. Han sætter sig ned, skyder med sit gevær, rammer trolden lige i hjertet, og trolden farer i flint. Så hvis du går ude på stranden og går på en flintesten og skærer dig, så er det fra den trold. Han er simpelthen spredt ud over hele verden. Nu kommer de tilbage, og så skal hun vælge. Skal det være ham, som byggede skibet? Ham, som førte skibet? Ham, som lyttede? Ham, som klatrede? Ham, som stjal? Ham, som skød? Og hver af dem er flotte fyre med smilehuller, og hun kan godt lide. Så hun ved det ikke. Så i stedet for, så lægger hun sig ind og græder. Og de græder alle 7. Og Gud oppe i de så højeste, han siger så, hvis hun vælger en, så vil de andre være ulykkelige resten af deres liv. Så derfor så vælger han at tage dem, alle 7, og sætte dem op på himlen som stjerner. Så kan de være sammen hver eneste, især om efteråret. Og der sidder de og er sammen og stråler. Og det er klart, at en af dem stråler mere end de andre. Det er prinsessen. Og der er en af dem, som han næsten ikke gav noget lys. Og det er jo klart, det er mestertyv. Men det kan meget Karen se på. Stående der i aftenmørket, i vores have, og pege ud og sige, det er prinsessen. Oplever nogle gange sug, når jeg læser en historie, eller får hørt en historie. Og den her historie læste jeg i Odense. Jeg var blevet inviteret til Odense af Odense Fortællerkreds. Og så sagde de til mig, om jeg ikke kunne komme forbi og fortælle om historien. Så boede jeg hos Lena Bjørn, som er en rigtig god fortæller, som var flyttet til Samsø. Og der sidder, hun er meget optaget af afrikansk historie. Og der ligger så en bog slået op, og den begynder jeg at læse i.
Og lige snart jeg læser den, så klukker jeg af latter. Og jeg er på vej til Herning, og skal optræde på en højskole, eller hvor, jeg tror det var på Herning Højskole. Og så siger jeg til dem, som noget af det allerførste, da jeg kommer, må jeg godt prøve den her af. Og det er noget af det, publikum elsker. Hvis de kan mærke, at det er uprøvet, det er sådan noget helt sprødt stof. Og jeg har aldrig fortalt den før, den dag. Og det var sådan fornemmelsen af, at de bar mig igennem. Det handler om en kvinde, som er ude og med sin gedehjort. Der er sådan en masse gede. Og de kommer bort fra hende hen ved floden. Og hun går og leder efter dem og kalder, og hun kan sgu ikke finde. Og så ser hun en gammel mand, der står foran hans hus. Eller måske ikke så gammel, men i hvert fald en mand. Og går hen til ham og spørger, hvor er mine geder? Og han har det jo ligesom, vi får det, når vi når op i den alder der, vi kan simpelthen ikke høre noget. Det er selektiv hørelse. Han kan ikke høre, hvad hun siger. Så han tror, at hun spørger, hvor floden er. Og den er jo lige der. Så han peger ligesom sådan, der er floden, ikke? Han siger ikke noget, men han peger ligesom, og så går hun ned, og der er gederne. De har gået ned til floden for at drikke noget vand, men et af gedekidene har brækket benet. Så hun må bære det. Og hun kommer fra nabolandsbyen, og der er langt at bære det der gedekid. Og hun vil egentlig godt give den her mand en gave, fordi hun har fundet resten af sine geder. Så hun tager geden, og sådan holder den ud for sig, og siger til ham, at han skal have den her gede, det her gedekid, fordi han har været så flink at fortælle hende, hvor de andre geder var. Men han kan ikke høre, hvad hun siger, men han ser, at hun sådan står med et gedekid, der tydeligvis har brækket det ene ben. Tror, at hun anklager ham for at være skyld i det, og siger, det har ikke noget med at gøre. Det er ikke mig, der har gjort det her. Lad mig være. Og det ved vi med kvinder. Altså, når de først har sat sig noget for, så bliver det bare sådan. Og hun er selvfølgelig stedig, så hun nærmest skubber det der gedekid hen imod ham og siger, at han skal da have det gedekid. Nu skal han lade være med at være så dum. Det er jo en gave, hun giver ham. Og nu tror han, at hun virkelig begynder at blive grov, skubber til ham og alt muligt. Så han begynder sådan at skubbe hende væk og begynder sådan at råbe rigtig, rigtig højt. Folk strømmer ud af deres hytter og sådan for at se, hvad er det her for noget? Hvad sker der her? Og der står hun altså med gedekid, prøver at give det til ham, sådan at få det i arm. Og han skubber hende bare væk. Og til sidst kan han ikke se anden udvej. Og alle de mennesker, der er rundt omkring ham, at han stikker hende en lussing. En syngende lussing simpelthen, for ligesom at bare stoppe det der. Og nu med røde kinder, og hun skriger, hun er helt fra den. Nu må dommeren tage affære. Nu må de hente dommeren, for det er helt simpelthen ikke retfærdigt det her. Jeg står her og vil give ham et gedekid, og nu får jeg sådan en smældende lussing. Dommeren bliver hentet. Han kommer ud af sin hytte. Han kan hverken se eller høre. Han kommer hen, og han står sådan og misser med øjnene og kigger, og så hører han de to versioner. De står og råber og skriger til dommeren, og han står sådan lidt. Og så bliver der stille. Helt stille. Da dommeren forkynder, at vi må ikke slå vores kvinder her i landsbyen. Det gør vi ikke. Selvom hun ikke har noget mad til dig, når du kommer hjem fra arbejde, så skal du lade være med at slå. Det gør vi bare ikke. Vi må finde en løsning. Så kigger han på kvinden og siger, du skal lade være med at være så doven. Når din mand kommer hjem fra arbejde, ude fra marken, så har han ret, og så er det din pligt at servere noget god mad til ham. Og hvad den lille dreng angår, siger dommeren og kigger ned på kæden, så ønsker jeg ham held og lykke for fremtiden. Og så går dommeren vel tilpas og glad, for det var en god dom, han havde forkyndt der. Så står de lidt og kigger, og så er det ligesom, nu er det lige meget, eller et eller andet. Og så holder de fest på gedekidet. Hvad fanden skulle man ellers lave? Og så bliver det alligevel en retfærdig dom, han kommer, dommer. Lege- og Fortællefestival var jo en festival, vi var til rigtig mange år. Jeg kom
der første gang i 96, der mødte jeg blandt andet Jan Blake, som er en af verdens bedste fortællere, lige udnævnt til at være verdens bedste fortæller, hvordan man så kan måle det. Men hun har fået en pris for at være, og jeg tror også, at prisen er givet til hende, fordi hun er meget integreret i sit menneskesyn. Hun er fortællingen, og fortællingen er for mig vekselvirkning. Der er sådan meget menneskelighed omkring det med fortælling. Der er ikke ret meget købmandskab. Der er meget interaktion mellem mennesker. Og der er det, som Grundtvig så smukt beskriver det som ånd og støv, så underligt vekselvirker. Og det kan jeg enormt godt lide, at han kalder kropper og ånd som noget, der hele tiden står og vibrerer mellem hinanden. Men det er også underligt. Det er noget mærkeligt noget. Altså, fordi hvis det blev sat fast på en formel, så var det jo ikke mere en vekselvirkning. Så eksisterer den ikke mere. Så derfor så putter han lige det der underligt vekselvirke ind også. Og Lejre Fortællefestival var sådan et fælles projekt for fortællerne. Vi kom der jo alle sammen og fik ikke nogen penge for det og knoklede for at få festivalen til at fungere. Og det fungerede, fordi der var nogle fortællere, der gjorde et frivillig indsats, og fordi Lejre Forsøgscenter skabte rammerne og var med til og til sidst var der 120 fortællere, tror jeg, på en weekend, og det vrimlede med folk. Der var 1000 mennesker eller sådan noget på sådan en hel weekend der. Og i starten var det sådan, at man kunne... den første festival efter 96, den der kom i 98, der skal jeg fortælle på et fastsat tidspunkt, og der er ikke et øje. Der er simpelthen ikke nogen mennesker. Så derfor så er der en, der hedder Nick, som render rundt og finder en australsk familie, eller en familie, jeg tror det er en familie. Jeg er på vej ned til dem for at fortælle Bjorwulf, en gammel, traditionel dansk historie. Og på vej ned ad bakken får jeg at vide, at det er nogle folk fra Australien. Og jeg tænker, hvad? Skal jeg gøre det på engelsk? Ja, is that a problem? Det var det selvfølgelig ikke. De hjalp mig igennem. Altså, det som er det fede ved fortællepublikum, det er, at de hjælper en. Altså, man skal lade være med at være professionel og tro, at man kan klare alt muligt. Men hvis man siger, at jeg er på røven, jeg ved ikke, altså jeg har ikke forberedt den her på engelsk, kan I hjælpe mig lige? Så elsker de det. Så støtter de, simpelthen, skubber ind og giver de der ord, som man nu skal komme. Men hvis jeg er kommet, selvfølgelig, jeg har sagt, at jeg kan det hele, jeg er den bedste, jeg er professoren, og I kan bare lægge jer ned i græsset, det er mig, der kører det her, så ville jeg aldrig have fået den hjælp. Men fordi jeg turde sige, jeg ved sgu ikke, jeg skulle ikke lige forberede det her på engelsk, gider I hjælpe mig, så fik jeg alt den hjælp, man overhovedet kunne forestille sig. Ved den første fortællerfestival var jeg chauffør i 96. Jeg havde fået mødet mig ind på en eller anden måde. Jeg havde ringet rundt og jeg havde meget opsat på, at jeg vil gøre noget. Jeg vil hjælpe. Jeg kan et eller andet med det her med fortælling. Det bliver sjovt. Og så blev jeg chauffør, og det var genialt, fordi jeg kørte alle de der engelske fortællere fra lufthavnen og så til Lejre. Og så fik jeg jo 40 minutter med dem. Og så lærte de mig at kende. Så det var jo, hej, Søren Erik. Og på et tidspunkt, så kommer jeg så gående. Det er nat i Lejre. Og alle, der har været i Lejre om natten ved den tid, altså før så Hans ved, at der er fyldt med nattergale. Nattergale over det hele. Og der er helt stille. Det er langt ude på landet. Og der er bål, og der sidder nogle folk. Og det er alle sammen frivillige, så der er ikke rigtig nogen fortællere, synes jeg. Sådan, jeg havde tænkt mig, at det skulle være sådan en aften, hvor vi sad rigtig længe. Jeg havde jo fri. Jeg havde jo kørt dem, jeg skulle køre. Så jeg kunne bare gå og nyde festivalen. Fik gratis adgang. Og så er jeg på vej ned til min hytte, og så hører jeg så nogen, der griner. Og så tager jeg mod til mig og banker på døren. Og så er det Duncan Williamson, gammel skotsk fortæller, som kunne 1000 historier udenad. Og han hiver mig nærmest ind og får sat mig ned. Søren Erik, how are you? Og så får jeg ellers et glas whisky i hånden. Og så står der på det tidspunkt en liter flaske whisky, som der er taget så meget af. Og så kører aften. Det er jo, der er jo hele tiden nogen, der kan en fortælling. Det er jo fortællere. De vil jo fortælle jo. Og på et tidspunkt, så byder jeg ind med, hvad jeg kan. Jeg kan ikke rigtig så meget på det tidspunkt. Jeg var helt ny og vidste ikke rigtigt, og hvad var det her alt sammen for noget. Og så synger jeg min Maria Magdalene. Det synes jeg var fint. Det kunne de godt lide.
Og så lærte de det der, Maria Magdalena, hun bad til vor Herre. Det gjorde de meget godt. Så sang jeg så. Det er en lang og trist historie om Maria, eller ikke engang trist måske, men hun har dræbt 3 børn, og så bliver hun så tilgivet af den gamle mand med, at hun faster i 40 dage. Det fortæller jeg dem så, og det er de meget fascineret at snakke om. Og så bliver der mere og mere bund i den der. Så kigger jeg så ud, det er jo en sommernat, så der er lyset allerede begyndt at komme. Og jeg sidder og kigger lidt rundt på drengene der, og så sidder Duncan lidt, og så siger jeg, which reminds me of a story. Rundt omkring i de der alkover, der ligger han nogen og prøver at sove. Og en af dem er altså Jan Blake, og det er første gang, jeg virkelig lærer hende at kende, fordi jeg har kørt hende, men der var hun sammen med nogle andre. Sådan noget. Og det, som Duncan han siger, det er altså, which reminds me of a story, hvilket minder mig om en historie. Og så ser man så et vidunderligt smukt sort ansigt komme ud af den der gardiner, der hvide gardiner. Which we're not gonna hear. Good night, gentlemen. Så havde hun fået nok. Hun havde ligget der, prøvet at sove, og hun havde bare hørt på os, og bla bla bla, og jeg kan også den, og jeg kan den, og sådan noget. Og så det der, which we're not gonna hear. Så kigger vi lige på hinanden, og ja, det er vist også på tide. Så går vi ud, og så står vi og tisser. Og så ser vi solopgangen sådan ud over lejre, det vil sige ud over de der marker og skaser ned mod Offermosen og sådan noget. Og jeg føler mig totalt høj og fuldstændig lykkelig og tænker, det er sgu da fantastisk det her. Og så siger jeg godnat til drengene, og så går jeg ind og lægger mig til at sove. Og den slags oplevelser, som i hvert fald er nogle af dem der har fået mig til at fortsætte med at søge, hvad er det egentlig det her med fortælling? Hvad er det kan for mennesker? Hvad er det gør, når fortællingen er autentisk? Den kommer fra hjertet og når hjertet. Og ikke så meget fis med alt det der med, nemlig jeg har også en folder, og jeg skal også ditten og datten, det er lige meget. Men i hvert fald, at menneske-til-menneske-relation, og hvordan kan man udvikle den, hvordan kan man udforske den, sådan, så det bliver endnu mere, at det er det, som er det bærende. Og der synes jeg jo, at folkehøjskoler gør et kæmpe stykke arbejde, som jeg godt kunne tænke mig, at vi trækker lidt op en gang med mig og siger, jamen hey, de har 170 års erfaring med at anvende fortælling som en integreret del af det at være sammen med mennesker. Der må ligge noget erfaring, der må ligge noget. Man kan så sige, at de bliver lidt museale en gang imellem, og sådan, hvor man tænker, hold kæft, det er forudsigeligt det her. Det er jo altid de gamle slaver og de gamle folketraditioner hos Andersen og alt det der. At man også kan blive lidt sådan provokeret af en ny måde at se fortællingen på. Men der ligger noget erfaring, som fortællerne godt kunne trænge til at lige blive, hey, altså alt er ikke konkurrencer. Der er enormt meget konkurrence i fortællemiljøet. Det kører bare hele tiden. Man skal altid konkurrere om, hvem der er bedst, og hvem der er hvad, og hvem der er din. Og jeg tænker, det er ikke det her handler om. Det er folkelig fortælling, og folkelig fortælling er det, som sker mellem mennesker, og som så kan udvides til at være en større kreds, og som så kan ende med at blive en fortælling om, hvem vi egentlig er som mennesker. Altså først som danskere og som europæere, og så bliver det begynder at blive kæmpestort. Men det handler om, det er, at der sidder en ved siden af dig, og du sidder der, og jeg fortæller, eller kameraet er der, og folk kigger måske på det her program og taler, stopper op og lytter til det og tænker, nå ja, hvad det er nu egentlig, der foregår? Der er et menneske, der gerne vil nå mig lige der, hvor jeg er. Og den søgen, tror jeg aldrig nogensinde forlader mig. Altså det er det, jeg kommer til at bruge resten af mit liv på. Det er sgu egentlig meget fedt at vide. Lige meget, hvordan det går med lavkonjunktur, og så kører det op og kører det ned, så bliver det altid det her, som jeg kommer til at lede efter. Hvordan er det, mennesker mødes, begynder at interagere med en fortælling, og hvordan kan man bruge den erfaring til også at gøre et større rum sammen med mange mennesker, og gøre det i være bevidst om, hvordan man gør det, sådan så at der kommer nogle positive udviklinger i gang rundt omkring. Og altså, det er jo kæmpestort storytelling i dag, er blevet enormt stort. Det er søg på storytelling på Google, det er jo milliardhits efterhånden, ikke? Det er jo deroppe omkring, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og i 93 var det jo sådan, så når folk mødte mig, så sagde de, når du fortæller historier. Nej, jeg sagde til dem, jeg fortæller historier, så sagde de, når du læser op. Nej, sagde jeg, jeg læser ikke op. Jeg kan ikke læse op. Jeg ved ikke, hvordan man læser op. Jeg fortæller historier. Jamen, det var det, jeg sagde. Nej, det er jeg ikke. Jeg lavede en kronik i 97,
hvor informationen, der hedder fortæl. Og illustrationen af den har jeg ikke noget med at gøre. Og det er en gammel bedstemor, der sidder og læser op af en bog. Og det er jo det samme. Nej, det er ikke. Fordi i det sekund, hvor du har bogen, manuskriptet, så er det færdigt. Det vil sige, det som du gør som lytter, det er at pakke noget op, som bare er færdigt. Der er jo ikke noget, der er ikke nogen uforudsigelighed i det. Nu er der godt nok et levende væsen, men det er bare en bog, og det er jo præcis sådan her, det er lavet. Og vi ved alle sammen godt, at de der ord, som står der, de bliver så bare læst op. De bliver ikke skabt endnu. Når du lukker den, kigger folk direkte ind i øjnene, så er det pludselig en venlig vibrerende vekselvirkning, der gør, at budskabet, eller billederne, fordi jeg tror, det er meget billeder og handling kommer igennem.